Den 28. august 2013 tog vi til Calabrien. Den første uge i september tog vi til Sicilien. Vi kørte til Cefalù og så katedralen. I Cefalù mødte vi også Helle Christensen, der var på tur. Vi skulle overnatte i Trapani, som var en dejlig by, og vi brugte en dag på at gå rundt i Trapani og efterfølgende tage op til Erice. I Trapani var vi på fiskemarkedet. Vi så de smukke huse, som mindede om Norditalien. I Erice var der mange turister, men der var også mange kirker, og der var rigtig meget at se på. Udsigten fra toppen af Erice var fantastisk, og man kunne se de ægæiske øer i baggrunden. Næste dag tog vi til Selinunte og så templerne. Det var varmt, og vi gik meget rundt i udgravningerne. Udgravningerne ligger smukt med udsigt ned til vandet. Vi skulle overnatte i Marsala, som var en dejlig by. Og efter vi havde været i Marsala, tog vi til Segesta. Det var et forfærdeligt uvejr, og først var vi ved at opgive at se templet. Men så klarede det op, og vi så templet og tog en bus op til toppen af bjerget og så udsigten fra teatret. Vi skulle overnatte i Monreale og kom frem på et tidspunkt, hvor der lige havde været bryllup, så dørene var åbne, og vi kunne se alle mosaikkerne i et herligt solskin. Lyset oplyste billederne af Kristus Pantokrator, og alle søjlerne var dekoreret med fine, fine, arabisk inspirerede mosaikker. Efter at have set kirken, gik vi ind i det tilstødende kloster med alle de mange søjler. Næste dag tog vi bussen ind til Palermo. Palermo var ikke nogen særlig rar by, men der var rigtig mange kirker og rigtig mange ting at se. Her er vi i dåbskapellet, eller det private kapel fra Vilhelm. Også her alle de smukke, smukke ornamenter. Og et lille kloster fandt vi, der var knyttet til en kirke, der lå tæt ved det store museum. Så tog vi ned i domkirken, og en hel del af domkirken var fyldt op med billeder og historien om den præst, der var blevet myrdet af mafiaen. På vejen tilbage stoppede vi i Bagheera, ganske kort uden for Palermo, hvor der var en udgravning og en fantastisk udsigt ud over den nord-sicilianske kyst. Så kom Jens og Gitte på besøg, og vi tog en udflugt til Castellet og videre op til Santa Severina. Da Jens og Gitte var rejst, var vi ude at gå tur. Vi tog den sædvanlige tur bag om Bartolato. Og en af dagene havde det været storm. Og så blev det helgenprocession, hvor vi sammen med Lisbeth Lars Christian fulgte manden med de blå solbriller og madonnaen, der blev båret i procession gennem byen sammen med alle de gamle damer, der sang, mens orkestret spillede. Alitalia havde aflyst vores fly, så vi tog en overnatning i Rom på et forfærdeligt hotel, der hed Terminal, men vi nåede en formiddag i Rom og så en masse. De to måneder var gået fantastisk hurtigt. Det havde været strålende vejr. Vi havde badet næsten hver dag. Og da vi tog afsted, var det stadigvæk 25 grader.